Hej, mit navn er Pabs. Jeg står lige her og flækker noget melon, før vi skal spille noget bowling. Ølbowling for at være mere specifik. Det er det senior, så også får noget melon. Og så har vi Ellie on the cam. On the camcorder? Yes, sir! Det bliver fucking vildt. Stay tuned. Subscribe. Det er svenskerne, der er travlt. Så, okay, fuck, du synger meget. Så er vi her, få en cerveza, eller 3. Lad os se, hvad den kan. Skide god som altid. Hvad siger du, Signe? Øl. Øl. Lækker døjeligt som altid. Cerveza, det smager rigtig flot. Yes, sir. Nu er vi rykket ind i en apartment. Som du kan se dernede, så er der fucking meget klovn, hvor det synes jeg er ret fedt. Burger har den skubbet på Tour de Fish, a.k.a. Smukfest. Han blev smittet. Ja, okay. Hvor lang tid har I kendt hinanden? Okay. Hvordan kan det være, at I besluttede jer for at lave den her scene sammen? Ja. Vi skal giftes, så vi har brug for penge. Så lidt over et minut, den halvandet minut. Ja, så er færdig. Fuck, okay, så er det bare med at sætte en sang på, der er halvandet minut. Alle er det stop! Og man sidder med ryg, altså det er 2 mod 2, og så er det på ryg. Fuck off! Wow. Er det din? Så er der Hilman? Ja. Jo, love you. jeg regner med... Fast, så hvis jeg ikke får det samme penge. Og nu har jeg kommet op til Fuck, det er sejt. Ja. Og den er på hovedet nu. Hey. Ja, det er lidt bedre. Skal vi lige se, om jeg kan bunde? Man er under 25 år gamle, man får mindre i løn end over 25. Men det er jo også det der med, når man så har arbejdet i 6 år. Ja, i sit liv. Først har hun fået sig en mand, så har hun fået sig et par stedbørn. Hun har også fået sig en højtaler og en masse sko. Det er fordi, hun har fucking mange følgere. Du sidder og glæser hende. Nej, jeg spiller bare fast. Ja, Og for et par år siden var den der. For lige så meget det blev venner, der var den der. Den er fadet. Du har også din egen kvinde, din. Jeg får min egen mam. Hvor mange? Nej, jeg har bare fået fikset. han fik det billigere. Så jeg er lidt 1000. Nu kunne vi finde ud af det. Tillad os, at du kan stikke med ryg. Tillad os, at du kan stikke med ryg. Stil en fejr, så drikker jeg bare breezer. Fordi breezeren vælter hurtigere. Så jeg kan Det må du i hvert fald. sige mig pandet. Ja, det er perfekt. Kast, kast! Ja, du har tilladelse. Jeg kan ikke nå med hovedet! Det må du gerne, ja. Det må du også gerne, ja. Det var et fabelagtigt kast. You exposed cause your bros, your attitude. If I swing your avenue, I'ma slide across them tracks too. Tell me where they been, we gon' slide on them. Hop out on this grid and put that fire on them. We
We gon' ride on them, nigga. We gon' slide on them, leaky in the backseat, and they got them big 5 on them. Got all that flex, the nigga know. Ui. Er du klar? Gå ned på knæ. Lad lige være med at grine. Gå ned på knæ. Hey. Vi har rørt dåse. Ja, den bliver kastet om med mig. Når weekenden den er god, og der er en smule sol. Kom med kasketten og min splinter nye jakke på. Op med dit kamera og find et sted smart at stå. Så er der snart et post, ja så er der snart et post. Fotogen, kamera, tag de fucking billede før jeg fjerner mig. Yes. Kamera, se mig gør mig ting og lad mig blære mig. Fotogen, kamera, tag de fucking billede. Dommer, eller vil jeg godt være dommer? Nej, I er dommer. Kom her, kameraman. Kom her. Hvem? Er det Gina Senior? Jeg kravler ind i. Den her, den skal bundes på. Så interview med Gian Gonzalez. Kom så. Jeg går med Gina. Jeg står med Eli Brandby som er kameramand. Og så er der mig, Gian. Jeg skal desværre på den her. Jeg kravler ind i. Men ja, nu skal vi fucking game, bro! Lad os sidde derovre. Come on! Jeg skal lige se den her ned. To my day home. And to me. Prøv at lave den bedste position, og så skal I vurdere. Den er jo bare valgt til. Okay, men hvis der er skud, der kan tage Morgan, så lad os sige det. Gør de også? Men så skal vi skifte hold. Nej, jeg mener sådan, at vi kan hvis jeg råber og kalde Morgan. Hvis jeg skal lave en sex-position, jeg skal skifte partner. Ja, det er det, så skal vi skifte hold. Tilladelse til at skifte hold. Tilladelse til mig og... Tilladelse til at tage øl. Tilladelse til bolden. Må jeg tage bold? Må jeg tage bold? Godt lavet, Dia. Godt lavet, Dirk. Den er okay. Den ligger lige mellem mor. Jeg tror bare, jeg råbte et eller andet. Jeg bliver bare... Hvad betyder det? Se på, i stedet for, han lukker øjnene. Så står han her, hvor jeg står nu. Jeg får tilladelse til at drikke jeres egen øl. Må jeg give boldpyre? Tilladelse til tanden. Kaptajn Morgan! Alle en tår. Fordi Carlos ikke har lavet sat foden på samme tid. Hvordan kan du sige det, hvis du kigger kun i mig? Jeg har 2 øjne. Tilladelse til at skyde. Tilladelse til blokere. Med hovedet. Med hovedet. Jeg kan nå. 1-1, ikke? Jo. Må jeg give 5 til det? Må jeg give 5 til halv, eller hvad? Altså, jeg har taget den. Tilladelse til at tage øl. Tilladelse til bolden. Tillader. Tilladelse til at shotgun. Når den her bold er efter den sidste dose. Du må først blokke den efter der. Så må du blokke som du vil, men du må ikke ligge der foran. Du må ikke sådan ligge med hele kroppen. Du må gerne lægge min hånd. Tilladelse til at tage bolden. Tilladelse til at poppe bolden. Må jeg give poppe bolden? Tillader. Den der dose. Den skal være Tilladelse til at kaste. Du må først Tillader. gøre noget, når den er forbi den der. Det er for tidligt! Sit øl. Og han med sin øl! Det var den der. Se, hvordan er det Det burde være fucking stramt. Må jeg tage bold? Tillader. straf 5 tårer. Til mig? Og se, jeg kan bestille dig, hvor du vil. Se mig, Senja. Se, kig på mig. Kig på mig, Pablo. Jeg er mest mening. Ja. Må jeg kaste med begge hånd? Tillader. Du må ikke gå længere ned. Tilladelse til at sidde ned. Tillader. Må jeg sidde ned? Tillader. Tilladelse til at tage bolden. Må jeg tage bolden? Tillader. Må jeg også få brug, men omvendt den hånd? Tillader. Ja. Stop. For fuck's sake. Skal vi evakuere, før det bliver for sent? Tilladelse til Ikke. at hælde point shot ud. Den er ret flau. Det synes jeg er lidt sygt.
Vi er træt af bundshatter. Vi er så træt af bundshatter. Jeg har lige bundet den. Lad mig trække bunden af dig. Hvor skal jeg lægge den på? Og vi skal lige have en ny øl også, men der vil sikkert sådan lige med. Det lader sig ikke selv have en ny øl. Har vi ikke? Fuck, der ramte lige ved siden af. Det er fint, det er fint. Fuck, jeg fik alt muligt på min bukser. Vi er snart over at have nogle flere fælles. Vi skal spille mere senere. Har I ikke tårt det på? Vi har også nogle i køleskabet. Vi har en apple pack mere, men hvis vi lægger en apple pack på disciplin, så er det jo... Det lader sig til at vinde. Det kan I ikke, jo. Det lader sig til, at de laver, at du står som en hest. I er også 200. Nej, vi er halvanden nu. Jeres næste skud. Du står som en hest på jorden. Se, jeg sidder på dig som om, at du sådan. Tilladelse til at løbe frem og tilbage. Tilladelse til at spørge, hvor vil du have den hen? Hvor vil du have hesten hen? Du stemmer bare dag bag nu. Elma, Bag den der. Må jeg være her? tilladelse til at løbe frem og tilbage i samme tempo. Det er lidt det finder jeg til jeg vil gerne være hesten, men jeg føler det er lidt Den, folk. der ikke er hesten, skyder, så det er bare, hvem er der bedst til at skyde. Senior skyder alle jer. Du er bedre til at skyde. Pablo har snakket. Okay. Må jeg kaste med begge hænder? Du skyder ligesom det. Tillader det. Jen, hvad laver du? Jeg må kun samme tempo. Tillader. Come on! Klokken den er 17.37. Mit navn det er Pablo. I dag er det lørdag den 10. august. Vi er i gang med 4-5. spil ølbowling, og jeg er fucked up. Hvad har Jen at sige? What's up, gang? Yeah. Det er sådan. Kom tilbage. Jeg har appetit. Men Sille spiser take-out for tit. Jeg vil give dig, hvad du aldrig fik. Du vil din, hvad aldrig gik. Ey. Med dig til det sidst. For du min baby, ikke stress i trit. Bare smil. Lad os ligge, lad mig kysse dig og ligge. Lad mig trylle din bikini væk. Hun siger, jeg skal holde mig væk. Jeg går ikke komme tæt. Du vil sige det, når de siger det samme. Hvad skal jeg bruge det til? Ikke se mig en drøm. Du siger det samme, jeg lover hende hver evig eneste gang. 2, 1. Jeg ved ikke, hvor det er sådan. Tilladelse til at kaste. Hvad siger du, Pablo? Ja, hun skal tage hævn. For hvad? Jeg var en 40 dommer. Vi glemte at hoppe. Det gjorde du selv, mand. Glem selv at hoppe, bror. Lad mig med at være dobbeltbræls. Fordi der er et hegn. Tilladelse til at give. Men lige pause. Drikker I begge to, begge holder sammen. Må jeg drikke halvdelen? Må jeg bare godt drikke halvdelen af min? Gerne drikke halv eller en af dem. Så jeg må godt stille øl op hjemme fra. I drikker også halv. Bestemmer selv væk. Tilladelse til at den nye bagefter. Der er lige 1 minut, hvor I lige må gøre, hvad I vil. Jeg holder øje med tiden. Og hvis I gør det efter, så beater jeg. Ja, jeg gætter bare på det. Kan du have noget med at drikke? I behøver ikke spørge om tilladelse til næste minut. Jeg gør det for sjov. Du må gerne tage et skridt og lave for sjov. Men så er jeg ikke for sjov. Bare lave for sjov. Det er også så godt. Pop out with that broom like the Sandman. She gon' bust it open for a Birkin bag. I ain't tripping up. Tilladelse at råbe, Stian. Nu rammer ikke en skid. Nu rammer ikke en skid. Stian. Tilladelse til at... De glemte at faktisk... Må tage bolden. Må jeg tage bolden? Det var ikke til mig. Hvorfor skal de få den? Overfor deres børn?
det er jo ikke et kast, det er bare lagt foran. Jeg kaster seriøst. Jeg kan ikke lide det hele kast, du kan vente. Tilladelse til at kaste. Bare det ved dåsen der, og bræger. Og så ligesom du vil ved dåsen, den er dåse. Den er dåse, ja, den er dåse. Så ligesom du må ligge på jorden, du må ligge på hylde så meget, og det er dåse. Og du må gerne stille dig op. Tilladelse, og du må gerne tage et halvt skridt. Må jeg kaste, som jeg vil? Må jeg også lægge mig på næste gang, vi skal kaste? Tillad mig at kaste, som jeg vil. Lige lidt tilbage. Du må stå på dåsen. Tilladelse, du må kaste, som du vil. Kan Du du skal se? ligge stille nu, du må ikke bevæge dig. Prøv ikke at se. Du elsker at være dommer. Tilladelse bolden. Det var til at sætte mig ned. Ui, det kommer jeg ikke til at gøre med. Du må lave sådan Tilladelse til at kaste. Bum! en tår til. Fordi Isse havde også en brik. Ja, og en bold. Kan jeg tage bolden? Eller jeg har noget vigtigt at sige heroppe på kameraet. Jeg føler mig gammel. Jeg føler mig behandlet. Gem! Jeg føler mig... Hvem var det? He want the scoop. I må gerne komme She want the tilbage. tea. Så siger jeg resultatet. I cannot speak. We keeping it street. Hey! I took a loss, but you still get beat. How much it cost? It never been cheap. It never been cheap. Click up, dog. Turn your bitch up, dog. Turn around. These streets can't cross it. Cross them up. All these streets need bosses. Boss them up. Turn your click up, dog. Turn them up. Turn your bitch up, dog. Turn her up. Tight these streets can't cross it. Cross them up. All these streets need bosses. If my dog get low on his pockets, I'm picking them up. We came from the bottom. We get it. We splitting it up. In my bitch, let me pay for the pussy. I take it and shop it. Den er skæv, den er skæv. Standing on business. Standing on business. Standing on put that shit up. Du må gerne på lidt tid. Du må bare ikke It ain't nothing to turn your click up. Jeg kan se det her, bror. Pablo, du er skæv på længere derovre. Nej, jeg er ikke skæv. Jeg stemmer som jeg klikker. Jeg kan ikke se panden. Du må gerne sige plads på Isse. I'm sitting this shit like a toilet, little nigga so nasty, I never been flush. Bulletproof babies, it came with a kid on it. Du må altså ikke spille hele. Du må gerne gå It keep me og spit sætte on den it. op. Du må gerne gå til siderne og Hundreds sætte of den. bands, I put a little shit on it. Dope in my hand, I had to go flip Pablo, op med kroppen. He want the scoop, she want the tea. Nej! Tilladelse til I cannot boldvinderne. speak. Må jeg tage bolden? Må jeg tage bolden? We keep it Nej, det står 2-2. W, bitch. Come on. Celebration time. Come on. Væk dine ører. Nej, I skal ikke have to fine. Vi skal kun have én sko. Vi skal kun have én sko. Så kasten derovre. Vil du gerne tors? Hvorfor skal jeg rende rundt med én sko på? Jeg løber. Ja, du løber. Ej, sygt. Nej, for langt. For langt. Zoom ind og ud. Du kan zoome ud på den der ovenpå. Den her, ikke? Nej, den her. Kom tilbage, okay? Ja. Kig på min nummer. Har du købt det her, Ellie? Har du selv købt det her? Nej, det har han ikke. Han har fået det af sin mormor. Det var fra Grandmas house. Så nogle er så dyre, føler jeg. Senja, hvis I rammer den, ikke? Så skal du bare begynde at bunde, og så skal de løbe ind, stille den op. Så skal de... Du skal ikke gøre det nu, det er kun hvis I vælter den. Nej, men jeg åbner det lige. Ja. Så skal de løbe ind, og så skal de stille den op, og så løbe tilbage og råbe stop til jer. Skal I stoppe der? Skal du stoppe med at drikke? Det er meget svært. Først skal du færdig med at bunde. Kom bag på dig. Jeg prøver. Dyrt! Fuck, mors. Hvorfor skal du jamme mig? Okay, gå og se på. Skal vi bytte bagkast? Ja. Normales. Amor.
Det er solo til mandag. Drik! Band! Man må ikke stoppe endnu. Bliv ved, stop! Shit. Smuk, Ali. Ui! Lav noget sjovt, Elliot. Lav en værmel. Baby freeze. Okay, Elliot var klar til bund. Bund! Elliot stoppede ikke. Jo, jeg gjorde. Ja, jeg kender skoen, siger du. Er nogen, der vil have en spids nøgenhat? Må jeg se den? Det kunne godt ligne spids nøgen. Det er det ikke. Jeg har hørt sangen, Spids Nøgenhat-sangen. Men der er